Hej og velkommen til den her video. Hallo og velkommen til min første video på den her kanal. I dag der laver vi lidt en Get to Know Me, hvor jeg får nogle venner til at sige til mig, hvad de synes jeg skal svare på, mens vi sidder og leder efter lys i Star Stable, så jeg kan færdiggøre træet, eller ikke træet, men runestenen, der er heroppe i Valdalen. Nå, lad os starte. Jeg er lige gået i gang med et løb. Hvad I kan kalde mig, det er, at I kan kalde mig for Pia. Det har jeg ændret mod, det er mit navn i Star Stable. Ellers kan I kalde mig for Silje, det er mit rigtige navn. Det er sgu helt op til jer selv, hvad I lige synes, der er nemmest der. Fun fact, min karakteres navn kommer fra, at min mor hedder Pia rigtigt, og jeg har... Ej, du har da godt nok gjort der. Jeg har oprettet den her account i 2016, hvor jeg valgte, at jeg skulle Pia, fordi det ved jeg i hvert fald, at det er mit mors navn, og så valgte jeg, at jeg skulle Potato Born, fordi at, jeg er en dansker. Så ja. Hvorfor jeg gerne vil lave YouTube? Jamen, jeg har egentlig lavet YouTube mange gange før, kan man godt sige, sammen med en veninde. Vi har haft en YouTube-kanal sammen, der er dog fjernet alle videoer fra, hvor vi egentlig har lavet sådan små hyggevideoer. Jeg har også lavet YouTube på den her kanal før jeg ændrede alt rundt på den. Lagt mange videoer op fra virkeligheden, hvor jeg har haft arbejdet med min egen heste. Eller så er der også været lidt spilvideoer, for eksempel af Star Stable eller af Sims. Både 3'eren og 4'eren. Så hvor længe jeg har spillet Star Stable? Jeg har spillet Star Stable siden 2012, så i 14 år. Jeg begyndte i 2012, så jeg har været omkring 6 år gammel. Men den account har jeg ikke mere, for jeg blev låst ud af den. Jeg kunne ikke få lov til at købe Star Rider Lifetime på den. Vi kunne slet ikke gøre noget ved den, for vi kunne ikke verificere e-mailen. Hvor jeg så får den her account. Så den er fra november 2016. Så jeg har spillet en del år. Så ja. Hvad jeg godt kan lide at lave i Star Stable, det er, at jeg godt kan lide at bare ride rundt, hygge mig, træne mine heste. Det kan man så ikke tro, for jeg har rigtig mange heste, de kun level 1, fordi før i tiden der købte jeg dem bare og gemte dem væk. Rigtig dårlig idé. Så ja. Det har også gjort, at jeg nu har omkring 300 heste til at ligge i min stald. Så jeg kan rigtig godt lide bare at løbe rundt, samle lights for eksempel, lave de få opgaver, der kommer, og hygge mig med det. Jeg har ikke rigtig nogen gule opgaver, jeg har mest bare daglige opgaver. Så jeg har ikke så meget at lave. Jeg skal i gang med arkæologi og fiskning, fordi det har jeg aldrig magtet at lave. Men det skal vel gøres på et eller andet tidspunkt. Hvad server jeg spiller på Star Stable? Jeg spiller på Licorice Heaven. Eller Krigshimlen hedder den på dansk. Jeg mener, det er server 1. Så den har jeg spillet på lige siden vi skiftede om til at have danske server. Eller så spillede jeg før i tiden på Pineapple Mountain. Den server er fantastisk. Så ja, min favorit hest / race. Jeg har altid ikke nogen favoritter, fordi at alle er pæne på hver deres måde, unikke på hver deres måde. Der er selvfølgelig nogen, jeg mindre kan lide end andre. Men det er et svært spørgsmål, fordi jeg synes, alle heste er pæne. Men min yndlingsgeneration vil jeg nok sige, det er generation 1 og 2. Generation 3 har også rigtig mange fine heste derinde der, men det er ikke lige... Altså jo, det er nok nostalgien, der blinder en lidt der, men jeg elsker stadig de nye heste også. Mit favoritområde... jeg elsker Valdalen. Men jeg tror faktisk, jeg går med Greendale, altså Grønnedalen. Jeg synes, det er så et hyggeligt område. Og det er pænt, det er lavet rigtig pænt. Jeg tror dog, at uden at sige det for meget, så tror jeg, at det nye område, der kommer til februar, nok ved udlykningen nok kunne blive mit yndlings nye område, fordi at det er meget sådan century vibes. Det giver meget sådan, ja, og darkcore, som jeg elsker. Så ja, hygge versus grind.
hyggen. Jeg gider ikke det der, hvis alt går i sur røv, og man skal grind sig til at klare alt, der er i spillet. Det bliver pisseirriterende, og i sidste ende, der bliver det bare træls. Og sådan lidt det samme spørgsmål, hvad laver jeg mest? Jamen, mest laver jeg det, I ser lige nu, løber rundt og skaffer lights. Ellers så træner jeg, laver opgaven i Vinterlandsbyen. Det gør jeg så ikke mere, fordi at jeg har 313 vintertokens, men jeg har ikke noget i exchange shoppen, jeg kan lide, så jeg gemmer dem til næste år. Og jeg har alle 4 rewards, man fik i år, så ja. Jeg rider kun i pingvinløbet lige nu, men ellers så laver jeg opgaver og laver daglige, eller så rider jeg bare rundt og hygger mig. Ellers så med min klub, når der er nogen af dem, der er på. Jeg har en klub i Star Stable til folk, der ikke gider det der synkronridning og alle de der events, som man har pligt til at møde op. Alt det der. Vi er et fællesskab, hvor vi bare hygger os. Så, nu har vi fået lidt ud af Star Stable, så der er også lidt andre ting. Jeg elsker at spille generelt. Sims er et af mine yndlingsspil. Udover Star Stable, jeg elsker at bruge masser af timer i Sims og bygge primært. Altså jeg kan sagtens Legacy, det laver jeg en gang imellem, hvor jeg lige spiller lidt på min Legacy-familie. Men ellers så lave mine simmer og bygge, det er mit go-to i Sims. Så spiller jeg også Red Dead. Jeg spiller en af de fleste spil, der har noget med heste at gøre. Jeg kan også godt lide at spille GTA. Jeg spiller også noget, der hedder 5M. Og Redem, det er rollespil i de her spil. Så Redem, det er Red Dead Redemption-spillene, hvor at man går ind og af sig selv, eller ikke sig selv, men er en karakter i det vilde vesten. Så. Og sammen med GTA, det er bare ny moderne. I kan forvente at komme til at se nogle andre spil herinde. Jeg vil ikke udelukkende sige, at det skal være Star Stable, fordi det kan man også gå død i at lave hele tiden. Jeg vil rigtig gerne begynde at lave lidt mere. Eller ikke begynde, jeg vil gerne også lave nogle Sims-videoer. Enten hvor jeg kan vise nogle byggeteknikker, eller jeg kan vise, speed builds og lignende. Det kan også være spændende at se på. Om hvis jeg mest er casual eller mere seriøs spiller, det går meget an på, hvad jeg skal spille. Nu har jeg nævnt nogle lidt mere casual spil, hvor der ikke er så meget, man skal være seriøs, men jeg kan også godt spille Red Dead. Ikke Red Dead. Overwatch. Det spiller jeg også meget, det er lidt mere competitive. Så spiller jeg også nogle andre spil. Jeg spiller rigtig mange spil. Så ja. Hvad I kan forvente at se herinde, det vil være primært sådan noget roligt noget. Vi skal ikke op i det helt store gear, det ser jeg ingen grund til. Nu er jeg bare en meget rolig person generelt. Jeg kan godt blive højlyd, og jeg kan også godt være en lille sjov filur, det er jeg altid. Men ja. Upload-frekvensen vil blive, at jeg uploader måske 1-2 gange i ugen, fordi jeg er på, hvordan jeg har tiden til det. Men jeg tænker i hvert fald primært hver onsdag vil jeg lægge noget op, fordi at så kan jeg vise, hvordan den nye Star Stable-opdatering er hver gang. Det kommer ud hver onsdag. Og så måske et Sims-build eller et andet video, der er i løbet af ugerne. Så ja. Og så vil jeg være et lille safe place til folk, der har behov for noget, der måske er roligt, eller de bare har behov for at sidde og se på et eller andet i baggrunden. Så kunne det altid være rart lige at se det. Så ja, det var lidt af nogle af de spørgsmål, der har været. Jeg tænker, at jeg også lige fortæller lidt andet om mig selv. Som jeg sagde i starten af videoen, jeg hedder Silje, og jeg er 18, snart 19 år gammel. Så jeg er en af de lidt ældre spillere, men ikke en af de ældste der er. Jeg har en lille hund, der hedder Milo. Han er 5 måneder. Han er en malteser blandet med en Bichon Havanese. Og så er jeg forlovet med en fantastisk fyr. Vi har været sammen i 2 år her til sommer. Og vi bor sammen i en lille lejlighed. Så jeg har haft arbejdet meget med heste i virkeligheden. Gør det dog ikke mere. Efter i snart 2 år har jeg gjort det, efter jeg kom af med min sidste hobby. Jeg har haft en hollandsk friser. Filippa Kristinelyst hed hun. Og så havde jeg en irsk varmblod, der hed Glenmore's Flight. Som desværre endte med at blive aflevet, så hende har jeg jo sjovt nok ikke mere. Jeg har heller ikke friseren, da hun blev solgt videre. Og jeg savner at arbejde med heste. Jeg har tilredet 2 ponyer for en rideskole, så de er klar til rideskoledelen og generelt være ryttervandt. En tinker og en fjordhest. Og
så har jeg haft en part på en dansk varmblod engang. Så jeg har arbejdet meget med heste. Jeg har arbejdet med heste i cirka 12 år. Og jeg er ikke en rytter, der går meget op i sport. Jeg går op i sporten, men jeg går mere op i hesten. For mig handler det ikke om de højeste klasser, man kan ride, eller til de højeste procenter, eller hurtigst igennem springbanen. For mig handler det om, at hesten den trives i dens arbejde, den er glad for arbejdet, og at den faktisk fungerer til det, man vil byde hesten. Så for mig er det meget, at der hvor jeg havde hest, vi red meget lydløst, vi red meget ture, vi red en gang imellem dressur. Men jeg har reddet meget mere seriøst en gang, hvor de ponyer har blevet tilredet. Jeg fik den ene op til LB-programmerne, og den anden fik jeg op til LA6. Min egen friser, hende fik jeg op til, det var LA6, hun kunne nogle få MB-øvelser. Og så sprang vi også på hende. Jeg sprang 70 cm i banen på hende, men vi gjorde ikke så meget ud af det. Det var en gang imellem. Når jeg lige synes, at vi skulle springe, så gjorde vi det. Gjorde vi ikke challenge. Okay. Så red vi. Ja, spring en gang imellem. Jeg er primært springrytter, men igen, friserne, for at deres knogler skal have det bedst, så er det ikke godt for dem at springe hver uge hele tiden. Så det gik vi ikke så meget op i. Og flight nåede jeg ikke at ride mere end de 2 gange jeg prøvede hende, der var jeg købte hende. Der var jeg for hende hjem, og hun var undervægtig og alt muligt, så der var meget, der skulle trænes op, og alt muligt gik galt med hende, desværre. Sådan er det. Men jeg håber i hvert fald, at I vil følge med på den her kanal, og at I synes, videoen er spændende. Den her gang er de måske lidt kedelige, fordi at det er en get to know me. I skal lære mig at kende, I skal vide, hvem jeg er. Så ja, så vil jeg egentlig sige tusind tak for, at I gad at se med, og jeg håber, at I måske vil smide et lille like, og måske et lille follow/subscribe, og så ses vi egentlig bare i næste video.